Canon 15x50 IS All Weather er som navnet indikerer på hele 15 gange forstørrelsen. Den har en skridsikker gummiarmering, og den kan tåle en heftig regnbyge. Vægten er på 1180 gram. Den har en superspektra multikortning. Den har et højt øjepunkt, så den også kan benyttes af brillebærer. Synsfeltet er på 67 grader, hvilket svarer til 79 meter på 1000 meters afstand. Skumringstallet er på 27,3, og nærgrænsen er på 6 meter. Den bruger to AA-batterier til billedstabiliseringen, og ved vedvarende aktivering, så holder de hele 2,5 timer.